Aarhus er anderledes end den by, jeg kommer fra, i og med, at det er Danmarks anden største by, og den by, jeg kommer fra, vi er omkring 5.000 indbyggere. Så det har også været noget et spring for mig, at skulle flytte til Aarhus. Men i og med, at jeg synes, at Aarhus er utrolig sådan en imødekommende by, så har det ikke været så svært, som jeg måske frygtede, inden jeg flyttede hertil. Men der er selvfølgelig et spring fra at gå fra en lille by til en stor by. Der er mange ting, man lige pludselig, der er mange flere butikker, og der er mange flere muligheder, end der var, der hvor jeg kommer fra. Men jeg er rigtig glad for mit valg.